Yes, klokken 11.05. Der er kun gået 2 minutter. Så jeg kommer ikke rigtig videre der, når der er så mange timer der. Men han er så inde i Blackwater nu. Og han er jo tidligere kriminel og bandemedlem. Og lavet alle mulige mord og sådan noget. Og de regeringen har så hans kone og barn, som de holder i sådan en form for depositum. Så han skal løse nogle opgaver for den der regering. Lad os lige putte nogle videoer op. Det er den sidste video. Lad os lave nogle... Lave nogle tips tilbage. Så man ligger klog på det der med at passe parkeret. Jeg har jo så pakket, lad os tænde lys, der er en sort. Det er rigtig fint. Fint, der er vejret sådan her nu. Fordi nu briller lampen også. Fordi så er der dejligt mørkt og sådan noget lav lys. Nej, det er ikke sikkert. Jeg kommer ikke til at spille det spil, for ikke så længe mit liv er sådan her. Jeg har ikke penge til computer og sådan. Så jeg kan ikke gennemføre sådan et spil, fordi... Hvis jeg er træt og er sådan en manisk psykotisk tilstand, så man kan ikke ramme alle de der, jeg kan ikke fuldføre de der missioner. Hvis jeg er træt og er manisk eller en dårlig psykisk tilstand, så har jeg ikke mulighed for at gennemføre de missioner. Fordi der er så mange ting, jeg ikke forstår, hvad jeg skal gøre, så ting, jeg ikke kan ramme og så. Så nu ser vi, ser det færdigt.